Når man skal montere, afmontere eller skifte sådan en blyakkumulator som den her, skal man være opmærksom på punkt 1, at akkumulatoren indeholder en meget stærk opløsning af svovlsyre, som virker meget ætsende. Nu er det her en lukket forseglet model, men det kunne også have været en type, hvor der er propper på, hvor man kan hælde destilleret vand på. Og der vil jeg anbefale, at man tager indgangshandsker på, mens man arbejder med det, for ikke at få syre på fingrene. Nu vil vi lige prøve at se på, hvis man skal afmontere og montere de her kabelsko på polerne, hvordan man bør gøre det. Punkt 1, så kan I jo nok se, at jeg på fingrene har ringe. Jeg har på den anden hånd her, der har jeg et ur og også en ring her. Og det vil jeg meget anbefale, at man ikke har på, når man skal arbejde med det, fordi man kan komme til at kortslutte de elektriske kredsløb med sådan en ring, og den bliver lynhurtigt rødglående, og det kan være meget skadeligt, og kan faktisk risikere at miste en finger på det grundlag. Ja, sådan er livet så farligt. Nu vil jeg lige prøve at vise her, trods alt, hvordan man demonterer. Og der er en hovedregel. Stelkablet her skal altid afmonteres først og monteres sidst. Og det er fordi, at stellen på motorstativet og på en bil er forbundet til chassis. Og det vil sige, at hvis jeg tog blykabelskoen herovre på plussiden, hvis jeg så med mit værktøj kommer til at ramme nogle af metaldelene på bilen eller stativet her, så laver jeg en direkte kortslutning. Så derfor skal man altid starte med stelforbindelsen, og stelforbindelsen er ikke farlig, fordi det er jo stel, der er hele vejen rundt om her. Så den tager man af og sørger for, at den ikke kan komme til at røre ved, og så kan man uden risiko tage plusforbindelsen bagefter. Man sætter den på igen her, hvis man nu har skiftet akkumulatoren, og slutter så med at sætte stelforbindelsen på her til sidst. Hvis man nu står og har for lidt strøm på en motor og vil starte den med noget starthjælp, for eksempel sådan en booster, som jeg har her, så er der en regel, man altid siger, man bør gøre. Det er selvfølgelig, at man igen monterer stelforbindelsen, altså minustangen, den blå, til sidst. Men prøv at se her. Nu gør jeg det her, at jeg tager plusforbindelsen og sætter på pluspolen herovre, sådan. Og så mangler jeg så stelforbindelsen på den her side. Og der anbefales det at lade være med at sætte tangen direkte på batteriets stelforbindelse. Hvis det er sådan, at der er nogle dampe og nogle eksplosive stoffer, som den sagtens skal danne sådan en akkumulator til stede her, og jeg med den her tang laver en gnist ved batteriet, så kan jeg risikere, at batteriet det springer. Så derfor anbefaler jeg, at man i stedet for tager tangen og finder et godt stelforbindelsespunkt på selve motoren og sætter den her. Skulle der opstå en lille gnist, vil det ikke være til skade for noget, fordi jeg ikke er i nærheden af stoffer, der kan antændes.